Vi bliver lige kørt over til min far nu her, Freja og jeg. Vi vil faktisk have gået, men det er ikke så langt væk, men det er sgu helt koldt i luften. Så vi tager lige over og besøger ham en gang. Farfar. Og så ja, opdaterer vi derfra. Så nu skal vi lige hurtigt ind i Netto, lige hurtigt at købe nogle snackers og noget juice, fordi det havde min far nemlig ikke liggende juice, så det går vi lige ind og køber. Og så bare snacks, fordi vi er overvægtige. Hej. Så har vi været oppe ved min far. Nu venter vi lige på, at, ja, at min mor hun kommer og henter os igen. Så ja. Hun burde være her lige om et sekund. Så vi ses om lidt igen. Super! Og der var lige stativ, jeg skulle ind og kigge på, for sidst jeg så det her, så stod det som om, at det var til 700 kroner. Så tænkte jeg, fuck, det er billigt. Så kom jeg nu, så kunne jeg se det, fordi det har stået forkert. Og så kostede det 2.000. Det er sgu lige ikke lige penge, jeg har. Så jeg smutter igen. Sådan, nu er klokken ved at være aften, og jeg har lavet frikadeller og kartofler, og så bare smørsovs til. Stille og roligt standard, fik jeg lige lavet, smidt sammen, supermester, jeg er kok i, nej, jeg er kokchefen, køkken. Jeg fik lavet mad, og det var det. Nu Freja, hun er puttet, hun ligger og sover så fint, som hun nu engang gør, og så, ja, så tror jeg, jeg vil få redigeret vloggen her, når jeg er færdig med at filme det sidste klip her. Jeg tror ikke, jeg har filmet så meget i dag, altså som I også har set, så er vi over med min far, hygge der en time, to timers tid, så tre, jeg ved faktisk ikke, hvor længe vi var der. Så køber lige hurtigt forbi Power, kan jeg lige hurtigt forklare, fordi at jeg mente, at sidst jeg var der så jeg stativ, jeg virkelig gerne ville have. Og der stod det som om, at det kostede 700 kroner. Og så tænkte jeg sådan, det var virkelig lækker stativ. Så tænkte jeg, fuck, det er billigt, mand. Det vil jeg sgu gerne have. Fordi det var sådan, du ved, et højere stativ. Så jeg kunne bare folde helt sammen, stort set. Og så kommer jeg derned i dag. Så står det der stadigvæk. Så tænkte jeg sådan, fuck det, så køber jeg det nu. Og så er der tilfældigvis en, der står der og spørger lige hurtigt, sådan, fordi jeg kan ikke finde det ude nede for dernede i kasserne, så kan jeg se, det ligner ikke det. Så siger jeg sådan, hvad det her stativ, der koster 700. Ja. Og så står jeg lige lidt og kigger på det, så siger han sådan, nej, det er da egentlig det, der er heroppe. Sådan helt op øverst, der har jeg ikke set det. Så står der sådan en kasse, eller stativerne der, som du faktisk var det med at skulle, men så koster de så 2.000. Og det skulle da klart, det er god kvalitet, altså sådan i forhold til, at jeg tror det kostede 700. Altså, så stod jeg bare der. Ej, skal jeg nok ikke have det alligevel lige nu? Kæft, mand. Og det værste var, nu har jeg sat mig op efter. Men ja, jeg må vente til, at jeg lige har penge i overskud, så kan jeg købe det. Fordi det er heller ikke noget, der haster. Som sådan. Men ja, det er min dag, som der er været i dag. Så kom jeg hjem, lavede mad, spist. Freja kom i bad, hun var i bad, og så kom hun i seng bagefter. I morgen har jeg også Freja, jeg har hende ind til torsdag. Ja, torsdag skal jeg aflevere hende. Hun er nemlig efterårsferie nu, så ja, det er derfor, hun skal i vuggestue der. Så vi skal finde på et eller andet at lave i morgen. Det er mandag i morgen. Alle andre tager på arbejde, tror jeg. Jeg ved ikke. Vi må finde på et eller andet at lave. Men ja, jeg håber, I er nødt til at se med, og så glæder jeg mig til, at I følger med i morgen igen, som I nok gør. Husk at subscribe, hvis I kunne lide min video, min vlog her. Og så husk at trykke, hvis I subscriber, ikke? Så husk at trykke på den lille klokke, der er ved siden af, fordi ellers så får I ikke min video, fordi YouTube er så skide smart. Men jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Hej. Hej.